Hvorfor blev du ikke hos din paps? Tag den vrede. Det brænder op inden i mig. Ligge i øjnene. Ikke? Hørte du, hvad jeg siger? Du forlader mig ikke! Forstår du det? Du begyndte at rejse, eller ikke? Du kender også godt til mig. Hvor tror jeg er? Din fucking nar! Hvor fanden tog du mig så med til at begynde med?